Natten mellem den 29. og den 30. januar indgik Socialdemokratiet, Det Radikale Venstre og Venstre det største politiske økonomiske forlig, Kanslergadeforliget. Baggrunden for forliget er den nuværende økonomiske verdenskrise, forårsaget af børsen krakkede i New York. Krakket har forårsaget et drastisk fald af kornpriserne i Danmark, hvilket har forringet landmændenes vilkår og har skabt utilfredshed og uro. Forliget giver Venstre en devaluering på kronen på ca. 10%. Dette skal sætte i gang i den danske eksport af landbrugets varer samt lette landbrugets renteforpligtelser. Vi har fået Coco Stange med i studiet for at kommentere på socialreformen. Gavner Kanslergadeforliget krisen? Det gør den rigtig meget. Ikke mindst på landbrugsfronten, hvor man vil opleve stor vækst på eksporten, og det vil også gavne hele landet. Så det er rigtig godt. Så vi går imod lysere tider, Coco Stange. Ja, det kan man roligt sige. Danmark vil opleve stor eksport, og vi kan forhåbentlig komme bedre ud af krisen end andre lande. Tak for denne gang. Tak til dig, Coco Stange. Vi ses næste fredag.